Kan du ikke tage de sidste fra mig? Nu skal vi ikke lige regne ud. Nej. Kan du og så skriv i kolonnerne, hvad du kommer, hvad du tror, at der, hvad der blev. Det skal blive 60 i alt. Hvor du? Ja. 31, 32. 3, 34. Ja, 34. Den tager jeg, den er virkelig langsom.